Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi åbne 3 dumplings. Så jeg ved ikke, hvilken vi starter med, så jeg tror bare, jeg gør sådan her. Så stopper jeg. Stop med at blande dem. Stop. Det bliver sådan her. 3, 2, 1. Jeg fik den sekunde. Ej, shit, hvor vildt. Okay, jeg skal komme videre med de 2 andre. Stop. Den her. En kram! Okay, jeg skal komme videre. Okay. Ej, den er også cute. Okay. Den her 10 ud af 10. Den her 8 ud af 10. Den her 7 ud af 10. Tak fordi I ville se med på den her video. Hej!